I denne udgave af Vor Herre Bevares er vi rykket til den vestlige del af Aalborg, hvor vi besøger Vor Frelsers Kirke. En kirke, der på trods af sine mere end 100 år på banen, gør en dyd ud af både at være aktiv og moderne. Alt det ser vi nærmere på nu i endnu en udgave af Vor Herre Bevares. Vor Frelsers Kirke ligger i Vor Frelsers Sogn i Aalborg Stift. Byggeriet af kirken begyndte tilbage i år 1900, og det stod færdigt til indvielse den 28. september år 1902. Kirken blev bygget i takt med, at den nye bydel vest for Aalborgs gamle bycentrum i løbet af meget kort tid voksede sig kæmpestor, og med en helt ny bydel og alle de mennesker måtte der en kirke til. Jesper, vi sidder her i Vor Frelsers Kirke, hvor du er sognepræst og har været det siden februar. Hvad er Vor Frelsers Kirke for en slags kirke? Vor Frelsers Kirke er en midtbykirke i et rigtig spændende område af Aalborg. Vi ligger lige i Vestbyen, som er et områdebyen, hvor der sker rigtig, rigtig mange spændende ting. I de her år, der bor rigtig mange unge, og der bor også ældre. Og så er det en kirke, som ligger i en rigtig spændende del af byen. Hvad vil du sige, at det er særligt ved kirken her? Jamen, det er en kirke, hvor der foregår meget forskelligt, og der er forskellige former for fællesskaber, forskellige former for liv. Mange forskellige mennesker mødes i det her rum, eller i nogle af kirkens andre rum. Der er blandt andet rigtig mange børn, som er en del af kirkens liv i løbet af ugen. Der er babyer, og der er de lidt større, og der er skolebørn, og der er klub for de større børn. Der er en løbeklub i kirken her. Eller, de løber ikke i kirken, men de mødes i kirken, læser en kort tekst til refleksion og løber en tur med hinanden. Der er koncerter, der er forskellige former for gudstjenester, der er kvindefællesskab, der er aftenkirke, der er forskellige former for mange forskellige former for liv her i kirken. Ja, og nu er du selv inde på alle de her aktiviteter og arrangementer. Det gør I jo en del ud af her i kirken. Hvordan kan det være? Noget af det, som mennesker i dag, de søger, det er det fællesskab. Mange vil sige, at ensomhed er et stort problem i vores kultur i dag. Men i det hele taget, så er vi mennesker sådan nogen, som søger fællesskaber. Og i det her rum, der kan vi være sammen som mennesker. Vi kan være sammen om det, der optager os som mennesker. Og vi kan også være sammen om at søge Gud om det kristne budskab. Flere og flere vælger at blive kremeret. Faktisk vælger over 80% af danskerne en bisættelse, hvor kroppen kremeres. Det viser tal fra Kirkeministeriet og Danske Krematoriers Landsforening. Og den udvikling giver øget travlhed hos landets krematorier. Endnu en bedemand afleverer en kiste på krematoriet i Holstebro. Vi kan jo se i vores statistik, at der er en tilvækst hver år, sådan set. Og det kræver en del af folk herude. De har en del overarbejde, faktisk, for at vi ligesom kan komme med. Personalet arbejder nærmest i døgndrift for at følge med. De kremerer nu over 2300 kister om året, men det ændrer ikke på, at alt skal foregå med respekt. Det ligger også en del hos inden, i hvert fald. Selvom det måske er døde mennesker i en kist, så er der pårørende og en masse folk bagved, som er dybt berørt af at have mistet en pårørende. Og dem skal vi i den grad give en ordentlig service og hjælp. Kurt Gravgaard har dagvagten i dag. Han har været der i 3 år og sætter stor pris på sit arbejde. Jamen, det er jo godt og ansvarsfuldt arbejde. Det er jo meningsfuldt. Det er jo inden.
inden på alt. Og de mennesker eller kunder, der kommer og beder mænd af pårørende, det er jo... Det kører meget afslappet. Der er ikke noget, der... Det går jo ikke hurtigere, end det kan. Jo. I løbet af en arbejdsdag kremerer han 11 kister. I gennemsnit tager en kiste 80 minutter. Og det er ved næsten 1000 grader. Når det bliver færdigt i ovnen, bliver det jo skrabt ud dernede. Og så kommer det ind i svalskabet. Når det er svalt ned til omkring 20-25 grader, så bliver det knust. Og så automatisk bliver tippet over i urnen. Når så urnen den er lukket for sejlene, og brændingsnummer er lagt ned i den, så kommer den ind på hylden, hvor bedemændene afhenter den med kvittering osv. Krematoriet er en del af Holstebro Kirkegård, som også har et kapel tilknyttet. Og når der så er en bisættelse, er det også personalets opgave at gøre klar til det. Det er jo en del af livet, det her, at vi engang skal herfra. Og heldigvis så ved vi da ikke, hvornår det bliver. Men, og så synes jeg også egentlig, så er det rart at vide, at der er faktisk nogle folk, som tager hånd om det her, når man engang ikke er her mere heller. Altså, og at den sidste rejse, den egentlig bliver lavet på en empatisk og en fornuftig måde. For at kunne følge med, skal ovnen være i drift det meste af tiden. Men det kan volde problemer, når der er specielle genstande i kisten. Der har været gryder med, og støbejernsgryder og sådan nogle ting. Det vi ikke er så glade for, og det er faktisk lidt et stort problem her, det er glasgenstande, hvis det er med. Glas ved de her 1100 grader, det bliver ligesom sådan en bolsjemas, og det brænder faktisk fast i ovnen. Krematoriet i Holstebro ønsker sig en ovn mere, men det er ikke noget, man bare lige køber. Den, de har nu, koster knap 3 millioner kroner. Hvordan oplever du interessen fra folk i forhold til at deltage i de her aktiviteter og arrangementer, som I holder her i kirken? Det er meget blandet. Nogle gange er kirken næsten fuld af børn og voksne, og andre gange så er det en lille bitte flok. Men grundlæggende set, så når kirken inviterer ind i det med forskellige former for fællesskaber, uanset om der er få eller mange, så er det jo fordi, at noget af det første, der bliver sagt om mennesket, det er, at det er ikke godt for os at være alene. Jeg tror faktisk, det er det første, der i Bibelen bliver sagt om mennesket, at det er ikke godt for mennesket at være alene. Vi har brug for hinanden, og om det er små eller store fællesskaber, om der er mange mennesker eller få mennesker, det er i min optik ikke så afgørende. Men det er afgørende, at fællesskaberne er meningsfulde og meningsgivende, og at fællesskaberne giver rum for det møde mellem Gud og mennesker, som er kirkens dynamiske livsnerve. Er der nogle aktiviteter, du kan nævne, som I oplever er mere populære end andre? Lige nu kommer der rigtig mange børn og voksne til børnegudstjenester, for eksempel af forskellige art. Der er kor for børnene, også i forskellige aldre her i kirken. Det er også rigtig, rigtig populært. Og flere af holdene er der ventelister til. Og det er også bare en fest. Og det er noget af det, som er rigtig populært. Vi bliver lidt ved aktiviteterne her i Vor Frelsers Kirke, for nu skal det handle om en af de allermest populære af slagsen, nemlig babysalmesang. Her i kirken er det Henriette Bjerg Danielsen, som står for salmesangen, og det er så populært, at ventelisterne bare bliver længere og længere. Hvor det blæser. Det er tirsdag formiddag i Aalborg, og for 6. gang er babyerne og deres forældre samlet til babysalmesang i Vor Frelsers Kirke. Vi alle sødt kan sove. I alt er 9 babyer i alderen 4-11 måneder med på holdet, og det er populært, for musikken, legene og de mange farver er noget, der for alvor fanger de små. Bare det, at vi er herinde og synger, og det kan jeg mærke på ham, at han bliver meget fanget af akustik og lys og lyd. At det er rigtig godt til en baby. Jamen, jeg synes faktisk, det giver os begge to en masse. Særligt Sara. Altså, hun
liver op, og hun synger med, og hun jeg kan mærke, at hun hygger sig helt vildt. Han er så rig, han er så god. Det er Henriette Bjerg Danielsen, som står for salmesangen, og det var også hende, som for 12 år siden startede tilbuddet op i Vor Frelsers Kirke. Vi har en fantastisk salmeskat, som skal bredes ud til store og små, og synes, at vi måske manglede noget for de allermindste af deres forældre, at de på en måde kunne komme ind i kirken og få det ind med modermælken, om man så må sige. Dengang var der ikke mange kirker, som tilbød babysalmesang, men sådan er det langt fra i dag. Babysalmesang bliver nemlig mere og mere populært, og det betyder lange ventelister hos de fleste kirker. Vi har 100 børn, der kommer her om ugen til både babysalmesang og bongo og spirekor. Og ja, det startede op med, at man ikke vidste, hvad babysalmesang var for 12 år siden, men nu er det sådan, at det er spredt ud i byen, at det er rigtig skønt at være til med sit barn. Men ifølge både forældre og sangpædagog er det ikke så mærkeligt, at mange gerne vil være med. Babysalmesang er nemlig godt for babyernes udvikling. De får meget ind, de får meget musikglæden ind. Meget tidligt kan man mærke, at de bliver stimuleret på den måde. Man ved, at det også er med til at støtte deres udvikling, både sprogligt og motorisk. Hun kan kende det, og hun kan genkende nogle af sangene, og jeg synes, hun bliver mere og mere med, også jo ældre hun bliver. Jo mere han udvikler sig, så synes jeg, at han sådan, ja, giver udtryk for det på mange måder, med at bevæge sig og komme flere og flere lyde på. Om det bliver her i kirken eller en anden kirke, så er der ingen tvivl om, at forældrene klart vil anbefale andre at gå til babysalmesang. Helt sikkert. Jeg gik selv med vores ældste datter, og det er jo sådan, det rygtes jo her i byen, hvor godt det er. Er der en salme, der betyder noget særligt for dig, og har du trang til nål og tråd, så er det nu, du skal lytte efter. For i Viborg har to præster startet et stort projekt, som de kalder samlebroderi. Broder en linje fra din yndlingssalme, sådan lyder opråbet, og netop det er en kreativ kvinde fra Gullestrup ved Herning nu i fuld gang med. Det var en pude, jeg lavede, og det var en lille sypose, ja, og en anden lille kosmetikpung. Og så skal man jo have et sted til sine fraklippede ting. Ja, hun har prøvet det før, det der med at brodere. Jeg synes, det er helt vildt spændende. Derfor skulle Maj-Britt Madsen selvfølgelig også være med i et broderiprojekt i Viborg Stift. Da jeg så imitationen der, jeg synes, det lød helt vildt spændende. At lave et samlet projekt med så mange, hvor det kunne blive så mange forskellige udtryk. Det er to præster fra Viborg, der har fået broderingsideen. Og det går i al sin enkelhed ud på at brodere en linje fra sin yndlingssalme. Når man broderer, så bliver man nødt til at blive langsom. Altså, man kan ikke gøre det hurtigt, og man kan ikke gøre det, mens man lige gør noget andet. Så egentlig er det sådan at samle sig efter tænksomhed, og så brodere noget, der har vægt for en. Projektet blev skudt i gang 15. september i Skive Kirke. Her dukkede 62 kvinder op fra hele stiftet med nål og tråd. Det var rigtig godt, og vi var rigtig glade over det, det må jeg bare sige. Og det var desværre kvindefolk alle sammen, men vi ville gerne have haft, der også var nogle mænd, men det var der altså ikke. Vi var en af damer, ja, sådan skal jeg sige det. Maj-Britt Madsen fra Gullestrup ved Herning har valgt en linje fra salmen Menneske, din egen magt. Du skal værne det, der gror overalt på denne jord. Og krydret med et par toner, måske? Ja, jeg kan prøve. Du skal værne det, der gror overalt på denne jord. Og hvorfor lige den linje? Jamen, det var, den kunne jeg lige, det var en søndag under gudstjenesten, hvor vi sang den. Og så lige det, at jeg lige sang den linje, tænkte jeg bare, der var det lige. Og jeg vidste lige, hvad det skulle være for et billede, jeg skulle lave. Det kunne jeg lige se for mig. Det er jo hånden, der værner over jorden og alle blomsterne og alt det, der går derpå. Til foråret skal alle så sende sine 20x20 cm til Viborg, og initiativtagerne vil samle det sammen og sy det til et stort tæppe.
I første omgang blev det udstillet i Viborg Domkirke. Derefter er der mulighed for, at kirker rundt om i hele stiftet, ja hele landet, kan sende bud efter det, have det udstillet. Og så skal det egentlig også ende ud i en inspirationskilde til andre, til at lave det samme eller lave noget andet. Marbrit Madsen forventer, at der går 100 timer endnu, inden hendes linje og motiv er færdig. Og det betyder ikke noget, at hun ikke selv får glæde af det færdige resultat. Jeg får glæde af at lave det. Og det, altså det i sig selv er jo en stor del af det. Noget af det, som jo også er ret særligt i kirken her, som også er godt i tråd med det her fællesskab. I har sådan et lille caféområde. Hvordan kan det være, I har det? Det er jo netop fordi det at være kirke, det er andet end at sidde og kigge ind i nakken på hinanden. At være kirke, det er også at være vendt mod hinanden som menighed. Og der er caféområdet her i kirken jo et udtryk for, at vi er i fællesskab med hinanden. Og der er et område, også her i kirkerummet, hvor vi kan tale med hinanden, hvor vi kan se hinanden og blive set af hinanden. Og det synes jeg egentlig er et meget smukt... jeg synes, det er en meget smuk sammenblanding af det hellige, som er i rummet her. Altså det ophøjet, kuplerne over os. Udsmykningen, som kalder på det sådan højtidelige. Og så dagligstuemiljøet. Altså det hellige og dagligstuen, hvor vi kan sidde med en kop kaffe og en småkage, eller hvad det nu er, og sige hej, og hvem er du, og hvordan har du det? Og nogle gange dybe, vigtige samtaler, andre gange bare sådan en helt uhøjtidelig snak. Der er også arrangementer, altså, det kan man jo gøre efter en gudstjeneste, men der er også arrangementer her i kirken, som foregår i det område. Fordi bare det at være i det her rum, gør noget ved os, og det er rigtig spændende og inspirerende at opleve. Hvad oplever du, at folk siger til det? Jeg oplever, at folk er virkelig glade for det. Synes, det er spændende og rart at være der. Der er også nogen, som kommer og sidder og læser i dagtimerne i det rum. Og jeg oplever egentlig, at det er næsten for lille allerede, fordi at der er ikke pladser nok til folk. Den over 100 år gamle kirke i Frederikshavn står i disse dage over for en omfattende renovering. Murværket, loftet og de tekniske installationer har efterhånden taget så meget skade, at kirken har behov for en grundig istandsættelse. Og netop nu er arbejdet i fuld gang, men det kræver tid og tålmodighed, hvis man vil opnå et godt resultat. Der bliver arbejdet på højtryk i Frederikshavn Kirke. Skridt for skridt tager håndværkerne fat, og det er noget af en opgave, for stort set hele kirken skal renoveres. Sten Hvide Mortensen, der er formand for menighedsrådet i Frederikshavn, betragter glædeligt arbejdet fra sidelinjen. Og her kan man faktisk se, at her har kalkstenene, efter de er blevet rengjort af Nationalmuseet, de har fuldstændig den hvide farve, som de havde, da kirken var ny. Beslutningen om at renovere kirken har været længe undervejs, så at arbejdet er i gang og faktisk også snart nærmer sig sin afslutning, glæder ham. Det var mit formål med at gå ind i det menighedsrum her. Jeg har søgt sognebånd for at komme i Frederikshavn Kirke for at deltage i det her projekt, så jeg er yderst tilfreds med, at den bliver renoveret. Frederikshavn Kirke blev indviet tilbage i år 1892, så der er mange ting på kirken, som har taget meget skade i årenes løb. Så meget, at de nu trænger til en grundig istandsættelse. Kirken var en mørk kirke at komme ind i. 126 års brug havde gjort de hvide vægge snavset, meget snavset. Og trægulvet var lakeret med god, tyk, mørk fernis. Men selvom kirken skal shines op og skaderne skal repareres, så er det ikke meningen, at kirken skal forandres til ugenkendelighed. Især den historie, som man mærker i kirkerummet, har været vigtig for menighedsrådet at bevare. Stolerædderne, ja, dem bevarer vi. Vi bevarer døbefonten, vi bevarer alterbilledet, vi bevarer alterbordet. Og hele pulpituret er stort set urørt. Der bliver alle bænker og alle gulv. Der er ikke lavet nogen ændringer der. Men gulv i kirke og gulv i våbenhus bliver ændret.
Og ved ændringen af gulvet i kirken, der får vi også et nyt varmeanlæg. Herudover er der også flere ting, som ikke skal ændres, fordi kirken er over 100 år gammel. Der er jo historie med nogle ting. Man skifter ikke alting ud. Nationalmuseet har jo en stor beslutningskraft, når vi snakker om kirker, der er over 100 år. Dog skal Frederikshavn Kirkes udtryk stadig moderniseres. Blandt andet skal kirken have et meget lysere udtryk, end den havde før. Og så skal kirken laves om, så den er lettere tilgængelig for gangbesværet. Blandt andet skal der installeres en rampe, så det er lettere for eksempelvis folk i kørestol at komme ind i kirken. Vi synes jo i dag, at det skal være sådan, at man kan gå ind ad samme dør, også selvom man er gangbesværet. Det er vores store ønske. Det er, at vi har faktisk i vores renoveringsbudget har vi sat 500.000 af til at forbedre adgangsforholdene. Renoveringen af kirken begyndte den 1. november sidste år, og hele kirken, både udvendig og indvendig, forventes at stå færdig i slutningen af december 2018. Mænd har også brug for at komme hjemmefra. Sådan sagde en kvinde fra Holstebro for et halvt år siden, og så startede hun Mændenes Morgenkaffe ved Holstebro Kirke. Et projekt, der i al sin enkelhed går ud på at få mænd til at mødes. Du kommer med tørre vejr. En kvindestemme i en mandeklub. Velkommen til. Nej, det giver ikke mening. Og så alligevel... Nu skal I række til. For det er nemlig Jytte Jacobsens skyld, at mændene her skal mødes. Jeg oplever, at nogle af de fællesskaber, som er her i Holstebro Kirke, der er det nemt for kvinderne at komme. Og oplever også, at kvinder de har nemt ved at dele livserfaring og dele sorg og glæde. Og så tænker, hvor er mændene henne? Nu er de her. I hvert fald en lille flok mænd, som trængte til et skub. Ja, det kan vi ikke rigtig tage os sammen til at arrangere noget. Det er mest vores koner, der vi følger med, når de laver noget. Vi er ikke gode til det der. Jo, vi er gode til, når vi skal ud og gøre et eller andet. Vi er ikke gode til bare at mødes og tale sammen. Til mændenes morgenkaffe er der ikke som sådan noget på programmet. At de skal selvfølgelig have morgenkaffen. Og i dag talte de så også om folkeskoletiden. Så hvor mange år gik du i skole? 7. 7? Ja. Jeg vil hvad land mænd, hvis vi bruger det, du vil noget andet. Jeg vil have noget andet. Ja. Der får vi også nogle livshistorier. Man får fortalt, hvad der har været vigtigt. Hvem var egentlig inden og har den alder, har i dag? Og det giver måske også nogle fornemmelser af hinanden til, nå, gik du også i træsko, det gjorde også. Og så kan man få den der drøftelse med hinanden. Og det giver en fornemmelse af, at vi har noget til fælles. Det, man laver i fjerde mellem, men det, man laver royal, det var sådan set det samme. Jamen, der synes jeg, det giver mig en masse, fordi at, nu møder de folk her, og næste gang jeg møder dem, så har vi jo så... Nå ja, det er jo det, vi snakker om sidste gang. Hvis mændene føler for det, så bryder de ud i sang. Hvor er det dig, han sender, når de næste og det er ret nærliggende i netop kirkens rum. Kirken er et sted, hvor vi skal skabe fællesskaber, hvor vi skal dele næste kærlighed ud. Og hvor det at være praktisk kristne, det er en vigtig element. Initiativet startede i april måned, og der kommer flere og flere til. Der er bare et problem. Klubben skulle være startet for længst. Jeg synes jo, det er rigtig ærgerligt, men jeg har aldrig selv gjort noget ved det, så ved jeg ikke. Så man kan jo godt synes, at det er lidt ærgerligt, især når det nu kommer i gang på den her måde, så kan man sige, at det skulle jeg have gjort for mange år siden det her. Og skulle du have lyst til at være med til Mændenes Morgenkaffe, så er der også en plads til dig. For eksempel her mellem Jens Erik og Børge, der er ingen optagelseskrav, eller jo, du skal være mand. Noget andet, der også er ret særligt i kirken, det er altertavlen. Ja. Hvad er det, der er med den? Jamen, kirken hedder jo Vor Frelsers Kirke, så det er jo på en eller anden måde meget passende, at vi har et stort alterbillede af frelseren. Og det forestiller jo Jesus, som står med den her åbne invitation og siger, kom til mig. Og... både rent billedmæssigt, så er det jo det, man bliver mødt af, når man kommer ind i kirken. Den der åbne invitation og ordene, kom til mig. Jeg håber også, at det er det, man bliver mødt af med stemningen i rummet, ved det, der bliver sagt, ved det, der bliver formidlet gennem
leg, gennem musik, gennem ord, gennem salmer, at der bliver formidlet det der kald eller den der invitation fra Jesus, der siger, kom til mig. Noget af det, der er karakteristisk ved rummet her, det er glasmosaikkerne, som både giver et særligt lys i rummet, og som også fortæller historier. I koret bag os her, så forestiller glasmosaikkerne situationer fra lidelseshistorien, altså Jesu død og på korset og opstandelsen og himmelfarten. Og her i kirkens hovedrum, hvor vi er nu, der er glasmosaikkerne tegninger af Jesu møder med forskellige mennesker, forskellige episoder fra Jesu liv, hvor han går rundt og møder helt forskellige mennesker. Og det elsker jeg, at det får plads. Og jeg håber og tror, at det også er det, der sker i det her rum, hvor vi mødes til, ja, til gudstjenester, eller til babysalmesang, eller andre arrangementer. Hvad tænker du, at det betyder for kirken, at I har sådan nogle ting som altertavlen og glasmusikkerne, som indeholder de her fortællinger og historier? Jamen, det bliver jo en del af kirkens udtryk, en del af kirkens fortælling, og så for nogen så betyder det meget at kunne sidde og granske mosaikkerne, kunne sidde og meditere lidt over altertavlen for eksempel. Nogen kommer ind i det her rum og er mere optaget, hvem er her ellers? Og man kan tydeligt se det, når man ser, hvordan folk de agerer i rummet her, at nogen de bliver lidt mere stille, indadvendte, kigger rundt omkring, falder i, dvæler lidt ved detaljer og sådan suger billeder til sig. Og nogen de er overhovedet ikke interesseret i det. Og der vil være mennesker, som har været en masse gange, som ikke vil kunne nævne overhovedet, hvad glasmosaikkerne forestiller. Fordi de har bare været travlt optaget af at se, hvem er her ellers? Og hvem er de mennesker? Og hvordan føles det? Er der leg i rummet? Er der lethed? Eller hvordan opleves rummet? Eller er det tungt? Eller på den måde tror jeg det er vigtigt, at vi oplever sådan et rum her forskelligt, og der ikke er en rigtig måde at opleve det på. Der er masser af fællesskab i Vor Frelsers Kirke, og interessen for de mange aktiviteter og kirkelivet er stor blandt aalborgenserne. Og selvom det moderne og aktive spiller en stor rolle her i kirken, så lever de gamle historier og fortællinger altså stadig i bedste velgående. Vor Herre bevarer sig slut for denne gang. Tak fordi I kiggede med, og på gensyn. Går det løs for Freja Østergaard Jacobsen, der for første gang skal stå med fane i kirken. Det er i mange kirker en fast tradition, at der kommer faner med til buskudstjeneste. Men det gør det mere højtideligt. Altså, sådan de kommer ind der, og folk rejser sig, og det er da stemningsfyldt. Det at stå med en fane kræver lidt mere end bare at stå med den. Fanen skal sænkes ved blandt andet bøn og velsignelser. Vi takker dig, himmelske Fader, fordi du med din enbårne søn har givet os den hellige dåb. Det er lidt mærkeligt, at alle de skal stå og kigge på hende. Når man går i 5. klasse, kan gudstjenestens længde godt være en udfordring. Det sværeste ved det var nok at stå stille hele tiden. Jeg synes, de klarer det super godt. De stod der, og der var ingen, der besvimede sig. Det var perfekt.